Velkommen til ugens Spotlight, dit sociale mediemagasin. Det er blevet onsdag eftermiddag. Socialt kalder jeg det, fordi vi både gennemgår de traditionelle og sociale medier, men også socialt, fordi jeg fylder programmet med personer, jeg godt kan lide at være i studie med. I dag med 3 friske navne, hvor vi i første runde vores fag taler om vores branche og vores arbejde, og i anden runde vores feed dykker ned i de historier, der fylder. Det kunne for eksempel være historien om Victor Axelsen, hvor vi har lavet et interview med Danmarks største atlet, der indstiller karrieren. Det kunne også være historien om Tobias Hammanns bog og opgør med influentbranchen. Ham har vi jo som bekendt også interviewet, og det afsnit ligger i feedet. Vi sender fra en frisørsalon i København K, hvor kunderne inde ved siden af formentlig sidder og taler om de her historier, og herinde i baglokalet sidder der 3 andre mennesker på 3 andre stole. På journaliststolen Ulla Essendrup. Hej, Ulla. Hej, Abdel. Skal du ind og præsentere nyheder i dag? Nej, ikke i dag. Du har fri. Jeg har ikke fri. Jeg er i gang med noget forberedelse til det, vi kalder forskerfesten. Ja. Som er det gamle Ph.D.-kop, som jeg har været på i næste uge. Spændende. Ja. På kulturstolen. Jeg har lyst til at kalde dig skuespiller, men det gør du ikke selv, ved jeg, Sara. Men model, tv-vært og meget mere. Sara Grønevald. Hej, Abdel. Hej, Sara. Hej. Og på den digitale stol, YouTuber, influent og meget mere, det skal jeg helt sådan sige, meget mere, Rasmus Brohave. Hej, Rasmus. Hej. Hvad går du og piller ved, Rasmus, for tiden? Jeg går og forbereder, at jeg skal til Sydamerika. Jeg skal ud og lave noget indhold til mine egne medier om naturbevarelse. Så det glæder jeg mig meget til. Jeg skal ud og bo i junglen i et par uger. Ja, wow. Fedt. Så du har en masse ansatte. Jamen, så siger jeg spørgsmålstegn. Det anede jeg simpelthen ikke. Nej. Altså, det kunne jeg godt have regnet ud, men du er simpelthen chef. Ja, det kan man godt sige. Ja. Hvem er du chef for? Jamen, jeg har jo en basic wear, et tøjbrand, der hedder Redo, og der har vi... det er ret sødt. Min ansatte har lige lavet sådan et skilt til mig. Altså, jeg går ret meget op i, at vi ikke hedder CEOs og CMOs og alt muligt inde på Redo. Vi er et team, men de har alligevel lige lavet et lille skilt til mit skrivebord, hvor der står CEO of Good Vibes. Nej, og det synes jeg er så sødt. Det er okay. Ja. Det gider man godt. Ja. Det gider man godt. Så det står der på din LinkedIn? Min LinkedIn har jeg ikke nået til nu. Jeg bliver pisket for, at jeg er ikke så god til det der LinkedIn. Men det igen, altså det kommer vi nok ind på, det der med platform, det kræver bare rigtig meget. Og i det hele taget... sådan det at komme lidt væk fra skærmen og det digitale lyntog, vi alle sammen godt kender, der har jeg meget stort behov efterhånden lige at stå af en gang imellem. Så LinkedIn, det var ikke lige, der har jeg ikke lige ramt endnu. Men jo, jeg har ansatte på Redo, og vi har eget trykkeri og trykker en masse t-shirts og sådan noget til virksomheder. Ja. Jamen venner, er I klar på at lige tænder spotlyset på jeres fag nu? Meget. Ja, lad os komme i gang. Rasmus, hvad går dit arbejde ud på til daglig, når du skal forklare det til din bedstemor? Men mit arbejde går ud på at lave... Jeg har min egen tv-kanal på nettet, så jeg laver indhold om alt muligt forskelligt. Det kan være noget om mit eget liv. Det kan være... jeg har også min videopodcast Bålsnak, hvor jeg sidder rundt om et bål og snakker med forskellige mediepersoner om, hvad der går op og ned i deres liv, og hvordan de kobler fra, og alt sådan noget forskelligt. Men så kan det også være, at jeg tager ud i verden og prøver at vise den frem på en eller anden måde. Og nu her, der skal jeg så til Sydamerika, ud i en jungle, som jeg glæder mig meget til. Et tip fra din Bålsnak kommer her. Og jeg er simpelthen så glad for, at du havde lyst til at komme her og tage en lille tur ud af byen, og så ned i gear foran et bål. Og det er simpelthen noget, du selv producerer, selv laver, eller har nogen bedt dig om det? Er du ansat? Hvordan fungerer det? Det er noget, jeg selv laver. Jeg er ansat i mit eget firma, så man kan sige, at jeg er selvstændig. Jeg producerer det så sammen med nogle freelancere, som jeg hyrer ind. Den episode, vi lige hørte her, nu kan jeg ikke høre, hvad det er for en, men indtil videre, der har vi faktisk bare været mig, og så en, der producerede det, en, der filmede det, og så har der været en tredje mand, som klippede det. Jeg ved ikke, om det var den med Melvin måske, men kan det passe? Han har så været der. Ja. Men lige den episode, det er uden sponsor eller noget som helst, så man kan sige, der lægger jeg den bare ud frit tilgængeligt på YouTube. Jamen, det er fordi, jeg gerne vil lave noget indhold, som er 100% mit, og fordi det er jo sådan, jeg startede, og det er jo sådan en stor del af min forretning det er, at jeg bare laver videoer og indhold på eget initiativ. Så er der selvfølgelig nogle reklamepenge, som kører på de her videoer, eller nogle reklamer, som genererer nogle reklamepenge. Men det er vigtigt for mig at lave en masse indhold, som ligesom er organisk, og som jeg bare selv er afsender på. Okay, så en slags vært på, hvad kan man sige, ting, som har et berettigelse programmer, der du synes, og dine følgere og seere synes er gode, og så
det genererer så noget andet arbejde ved siden af, og kampagner, som du så kan tjene penge på. Ja, lige præcis. Altså fordi der er mange, der følger på en måde. Ja. Du har lige været med i en Jyllandsposten-artikel, hvor overskriften lød 291.000 følgere, eller 291.000 følger med, når han deler videoer, men YouTuberen finder den dybeste mening i en verden langt fra skærmene. Hvad handler det om, at du gerne vil have os væk fra skærmene, som du selv tjener penge på? Jamen, det handler om, at jeg tror, det handler om en balance. Fordi jeg synes, at sociale medier og det, som skærmene kan give os rigtig meget. Vi kan lære rigtig meget. Vi kan blive underholdt. Vi kan blive klogere. Men jeg tror også på, at vi sidder for meget ved de her skærme. Så derfor så synes jeg også, det er min pligt med det, jeg laver. Jeg lever af, at folk de skal klikke ind på mine videoer og så videre. Jeg skal også inspirere dem til også måske at tage ud i naturen, fordi det giver mig rigtig meget, og det tror jeg på, giver os alle sammen rigtig meget, fordi der jo er et eller andet urinstinkt i os alle sammen, som har brug for den natur. Er Rasmus Brohave en af dem, som jeres børn, Sara, Ulla, godt må se på YouTube? Altså, er det en af dem, som kunne være et godt forbillede, eller hvad? Nu kan I næsten ikke sige andet end jer. Altså, Theodor, han er 8 år, så det er måske lige tidligt nok. Ja, det er ikke helt den målgruppe, jeg har. Vil du være en af dem, som jeg vil give grønt lys til? Jeg er sådan ret meget over, hvad han får lov at se på YouTube. Det er meget begrænset, og så skal jeg sidde ved siden af. Men jeg kan nemlig huske for nogle år siden, da jeg var vært på Aftenshowet, der var du inde, det er efterhånden nogle år siden, der havde du for eksempel lavet nogle videoer om menstruation. Ja. Og det synes jeg bare var enormt, altså lige præcis det der med, at det er på en platform, og det er et sprog, og det er et medie, som appellerer til yngre generationer på en anden måde, end lige så snart at Old Legacy Media, som jeg sidder på, vil forklare det på en helt anden måde, så taler I jo bare mere direkte ind i. Og på en måde, som gør, at de forstår det på en anden måde, og afdramatiserer det, og gør det helt naturligt på en helt anden måde. Det er bare noget, vi snakker om. Sådan noget vil jeg elske, at han så, når han bliver lidt ældre. Ja. Det er sjovt, du kan huske den video. Det er rigtigt, jeg lavede den sammen med Carla Mikkelborg dengang. Ja. Okay, så der var en kvinde med, der skulle det var der. Om menstruation. Det var ikke mig, der sad alene og snakkede om det. Nej, men det var sådan noget med, hvad er det egentlig for noget? Og det er jo noget helt normalt, og det er jo sådan noget, der bare... Hvor gammel er dine børn, Sara? Han er 10. Han er lige blevet 10. Ser han YouTube? Der er hverken YouTube eller iPhones. Ikke, hvad det er. Intet. Han har et lille ur, og han ser rigtig meget tennis. Det er det, han ser. På sit ur? Og højdepunkter i sport, ja. Okay. Rasmus, du er jo en af de influenter, som jeg tror, mange af dine kolleger gerne vil aspirere om at komme hen imod, eller være. Du har også været Euroman, været vært på TV2 på et underholdningsprogram, så har du spillet med i Askepot musicalen. Er det sådan, er det mening, altså sådan, når du er med i et traditionelt medie som Euroman eller TV2 eller et musical, altså, tænker du så det var der, vi skulle hen, altså det var det, YouTube skulle være et stepstone til. Vil man stadig helst være i de traditionelle platforme og medier? Altså jeg vil sige, dengang jeg startede for 14 år siden, der var YouTube en ret ny ting, og det med, at der var creators og influencers og YouTuber og så videre, det var ikke en ting, du kunne leve af. Så jeg er jo faktisk vokset op med de traditionelle medier, altså DR, TV2, fysiske aviser og alt sådan noget. Så for mig, der har de traditionelle medier altid været det rigtige. Ja. Det har altid været noget, jeg har stilet efter på en eller anden måde. Og derfor tror jeg også altid, jeg har forsøgt at bruge dem så meget, som jeg nu kunne. Fordi jeg har tænkt, jamen, det er jo der, jeg skal hen. Det er jo der, jeg bliver blåstemplet på en eller anden måde. Hvor dengang, da jeg startede på YouTube, der var det ikke det rigtige at lave. Men der har det jo så udviklet sig rigtig meget. Og det har virkelig været interessant at se, hvordan jamen nu er det jo faktisk omvendt. Nu er det jo ofte de traditionelle medier, der gerne vil over på YouTube og på alle de platforme, hvor de her unge creators har været i mange år. I havde også til de mange år i Vild med Dans, så sådan, der skulle der være mindst en, ikke? Danserne, der var i YouTuber, ikke? Det blev det i hvert fald til, ikke? Det var for at få fat i det yngre publikum. Altså, jeg har så dyb respekt for Rasmus, og den måde, han er både altså omgås de her sociale medier, men også hans forretning. Jeg tror, vi har brug for at tegne et billede af det her hus, som vi jo alle sammen har startet i, som jo bare var os, der gerne ville
dele lidt historie, dengang Instagram kom til, og vi lavede lidt indhold og sådan noget, og lige pludselig så bliver det til en forretning. Og det her, som Rasmus har gjort, forestil jer at have et hus, man ligesom skal gå igennem. Der kommer en masse mennesker og siger, vi vil gerne hænge det her billede op i din forretning. Så vurderer Rasmus, at det er et billede, der passer til mit hus, og så får han det hængt op. Og på den måde, så sker der jo tit det, at man ender i sit eget hus. Det bliver en butik, som du skal kunne kontrollere, åbne og lukke. Men hvis du fylder butikken med ting kun fra mennesker, som har hængt ting op i dit hjem og sat møbler ind, som du egentlig ikke kan spejle dig i, så er det lige pludselig ikke dit hjem længere. Og det Rasmus har gjort, det er, at han har kreeret den her butik, som gør, at han har den her stue, han kommer ind i. Der er en masse samarbejder, men dem kan han godt stå indenfor. Han vurderer dem, men samtidig så har han sørget for, at der er et butikslokale, kun med hans egne ting også. Og det folk gerne vil ind, de vil gerne hele vejen ind i Rasmus' butik, men på vejen, der ser de så alle de her samarbejder, der har været. Og det er så hardcore en balance at finde det her, og det kræver ekstremt meget arbejde. Også at være kold nok til at sige, det kan godt være, at du vil hænge det her inde i min butik, og du vil give x antal penge for det, men det passer ikke ind. Hold kæft, men det kræver rigtig meget. Det her skal vi afspille til hver gang nogen spørger, hvad laver en influencer? Det er det der. Tusind tak. Det der var fucking godt. Ja, det var et fantastisk godt billede, du maler der for, hvad det egentlig er, det går ud på. Ja. Og som du siger, det der med at finde balancen, der bliver jeg bare nysgerrig på. Føler du så, at du er et sted, hvor du har den balance, der fungerer for dig? Ja, det synes jeg lige nu faktisk. Det synes jeg. Jeg har helt sikkert nogle gange måske også fægtet lidt i blinden og følt, har der været en ubalance på en eller anden måde. Men der er det jo noget med hele tiden at lære at blive bedre. Men jeg synes lige nu, der har jeg en ret fin balance. Og lige nu har jeg en stor overvægt af organisk indhold. Og det er med det, Rasmus, fordi at jeg har ikke en kritik, men nu har jeg i de sidste mange uger gået ind og set, hvem skal vi have ind, og når jeg så ser på nogens feed, der er også nogle af dine kolleger, så har de et opslag om noget, der betyder noget, der handler om noget, og så har de en reklame. Og så er der er så mange reklamer, at det næsten er hver andet eller hver tredje opslag, der er reklame. Det er måske den balance, du også mener, ikke? Det er ikke kun arbejdsbalance, Sara. Det er, at man næsten bliver først og fremmest en, der skal sælge, og så kan man lige fortælle noget om ens arbejdsliv, eller feminisme, eller hvad det nu er. Og det er jo det, du siger, og det bliver jeg også inspireret af, for nu er jeg også gået lidt på egne ben. Altså sådan, sørg for at lave et produkt, som der er behov for, og så kan det aflede noget af de sjove penge også, ikke? Jo, altså det er i hvert fald det, jeg forsøger på, så tusind tak først og fremmest for de virkelig flotte ord. Men jo, det har været rigtig vigtigt, og så tror jeg også, det handler om for mig, at når jeg så laver samarbejder, fordi det gør jeg, og selvfølgelig gør det vil jeg med glæde gøre, så handler det også om, at det skal være det rigtige match. Så det skal være noget, der jo også passer på mit indhold. Ja. Og din profil. Ja, det er vigtigt. Ej, men super godt, Rasmus. Jeg vil også have spurgt dig til, hvordan jeg får gang i min YouTube. Altså, det er jo simpelthen... Altså, de griner, fordi jeg har fortalt dem, inden vi gik på, at der er jo ikke nogen, der ser det her. Det er jo fordi, jeg har jo ikke rigtig sagt, at man kan se det på YouTube. Det kan man, men jeg har også hørt, Rasmus, man skal lægge mange afsnit op, og så har man en bank, og så kan det være, at man skal begynde at reklamere for det. Altså, du skal ikke lægge dem alle sammen op på én gang. Nej, præcis. Vigtigt. Løbende, ikke? Læg dem op løbende, sådan så at YouTube, hele det store maskineri, ved, det er faktisk en aktiv kanal, det her. Det er ikke bare noget, hvor du smider 10 afsnit op, og så går der 2 måneder, før der kommer mere. Ja, præcis. Man skal hele tiden ligesom vise, at man er aktuel. Ja. Men altså, hvis I gerne vil se de her smukke mennesker, så ligger de altså på YouTube. Ind og kig. Jeg ved godt, du siger det lidt som en joke, men jeg tænkte faktisk på vej herhen, at vi kunne jo også godt tale lidt om, hvad det egentlig er, du er ved at bygge op her. Ja. For det synes jeg også er enormt interessant. Det er jeg sikker på, at alle i branchen synes, at sidder og kigger på, og hvad er det? Hvad er tankerne? Hvad er missionen? Eller ikke missionen. Hvad er visionen? Ja, altså... Jamen, jeg har jo Ulla, jeg har jo lejet det her baglokale hos min ven Anders, og så har jeg jo selv investeret i udstyr og indretning, og det bliver bedre og flottere, det er derfor, jeg ikke gør reklame på YouTube, for det stille og roligt bliver det opgraderet. Men meningen er faktisk, at det her det var et emne, den her måde, vi taler om medier på, og vores ageren i det, som jeg selv savnede, og jeg kunne høre, at alle mulige mennesker har holdninger til medier, og vil gerne tale med os om vores arbejde, men har også fordomme, og det jeg opdagede var den senere år, at jeg var enig i den kritik, der var af medierne, altså som almindelige mennesker kom med, og jeg har bare
Nu har jeg været journalist i over 20 år. Sådan har jeg ikke altid haft det. Jeg har haft meget mere end lyst til at forsvare og forklare, hvorfor vi gjorde, som vi gjorde. Men vi er et sted, synes jeg, blandt andet om shitstormet, som vi skal tale om måske lidt senere, hvor jeg ikke rigtig kan forstå, blandt andet, hvordan vi behandler enkelte personer i medierne, og jeg synes, trykket er for meget. Så det ved at gøre lave det her, så får jeg afladet, og hver gang jeg ringer til nogen af jer, så har I sagt ja med det samme. Jeg er sådan helt rørt af, at I sidder her, altså fordi I får ikke noget for det. Det gør jeg knap nok. Det er rent udgift lige nu, men jeg håber da på sigt, Rasmus, at det så er, fordi folk synes, det er fedt, og det er gratis og sådan noget. Altså kan der komme noget andet på en eller anden måde, der så kan blive noget værd. Måske fordi der kommer mange lyttere. Men det er sådan lige nu og her, er det sådan mig, der hopper ud i noget, jeg kan mærke, at der er et behov for at snakke om. Jeg ved ikke, hvad det modsatte af den indre svinehund er. Jeg ved ikke, om der findes et begreb for det, men jeg tror, en af grundene til, at jeg holder meget af grundtonen for det her program, det er, at det netop taler til det modsatte af den indre svinehund, men at det netop prøver at trække diskussionerne op på et strukturelt perspektiv, et principielt perspektiv, så det ikke handler om at flå nogen fra hinanden, fordi det er simpelthen så ukonstruktivt. Det gør ikke noget godt for os som mennesker, og det gør ikke noget godt for samtalen, og det mangler vi. At dyrke det der med at tale op til mennesket. Og hvis vi skal tale om personer, så skal de gerne være i rummet, og det er I, og det tror jeg også, at er en god måde at se det på som medier. Vi kan sagtens tale om personer, der er store navne, invitere dem dog bare lige selv ind. Og nu skal vi netop til et andet stort navn, Sara Grønevald. Ja. Kæmpe navn. Kæmpe. Nå, men blandt dine mange titler, Sara, så er du jo altså også podcastvært på Detox, dit feed med ernæringsnørden Morten Elsø. Her et lille klip fra dit program. Inden vi går i gang i dag, der skal vi to lige tale om noget. Fordi jeg får rigtig mange beskeder fra vores kære lyttere om emner, de gerne vil have, vi taler om. Jamen, det har jeg så til også fået. Det har du også fået. Se, der tikker allerede en ind igen nu. Hvad går dit program ud på? Jamen, altså, det går ud på, hvordan vi bliver bombarderet med alle de her kost- og helse... Råd. Ja, råd på de sociale påstande. Det er jo ikke for at egentlig at pege fingre af nogen. Det er nok bare mere for at prøve at belyse, at de sociale medier er blevet ret mudret, og at vi, altså især nu med alt det, der sker med AI og sådan noget, vi begynder at, eller måske bare mere end et opråb om at stille sig lidt mere kritisk til, hvad vi ser. Fordi jeg tror, vi bliver meget influeret. Vi bruger enormt meget tid på de her platformer. Der er rigtig mange, der gerne vil leve et sundere og et bedre liv og alt muligt. Måske lidt... jeg kender det selv, det der med, at jeg vil gerne løbe en tur, og så går jeg ind og køber alt muligt nye løbesko og sådan gear. Altså, i stedet for egentlig bare at gå en tur eller løbe en tur. Jeg tror bare, vi er mange, der... Så sidder vi, og en af min mors venner er lige begyndt at spise 4 dåser sardiner om dagen, fordi han har hørt, at det skulle være rigtig godt at hjælpe imod Alzheimers på sigt og så videre, som han har i sin familie. Og der er ikke noget, sardiner har ikke noget i sig, der egentlig går ind og hjælper Alzheimer. Så det, han får ud af det, da han spiser utrolig meget af de her sardiner og lugter meget fisk. Omega-3, altså, du ved. Men det er mere, fordi vi har så travlt i forvejen med at gøre alt muligt. Så det der med at pålægge sig ekstra stress i hverdagen, fordi nogen siger noget. Altså, jeg synes, så det er det Detox, dit feed handler om. Og jeg er jo meget glad for at lave det sammen med Morten. Jeg er jo mest af alt hyret ind til at være den nysgerrige. Nok lidt mere på lytternes side og stille de her lidt mere sådan... Ja, jeg har hørt, det her virker. Hvad siger du, Morten? Ja, lige præcis. På den måde er det jo ikke... Det er jo nok mere hans podcast, end det er min, men ja, jeg nyder virkelig at lave det, også fordi jeg bliver klogere af det på det område. En slags detektor for sundhed, altså sådan en sundhedstest. Ja. Når du siger ja til det, så, som er langt væk fra, siger jeg, det jeg lige kender dig fra i offentligheden, hvad har du overvejelser i forhold til, hvad der er godt for din karriere? Altså du ved, hvis du deltager i et reality-program som deltager, men er vært på et andet, nu er du vært på Sommerdrømme også på TV2, altså hvad overvejer du i forhold til
hvad du skal gøre? Jeg tror nemlig ikke, at det kun handler om, det skal være sjovt. Nej, jeg tror, du har nogle overvejelser. Ja, men der ligger et rigtig stort, hvad har I af forventninger? Hvad er det fra mit brand, Sara, I gerne vil have? Er det, at jeg deltager bare som Sara, som den her lidt energiske, sprudlende, siger nogle gange lidt nogle ting, inden hun tænker pige, eller er det, fordi I gerne vil have mit mere... Altså i Detox var det jo netop, fordi der var nogle helt sådan essentielle ord, der blev brugt, da de pitchede den ind, som var, at du skal stille dig nysgerrig, du skal ikke være eksperten, vi vil bare gerne have det ned på et lidt mere autentisk, levende niveau. Sommerdrømme, der tænkte jeg rigtig meget over det, fordi deres nye pitch netop var, at de skulle bruge genanvendte materialer. Det går rigtig meget hånd i hånd med det brand, jeg har prøvet at bygge op, netop som er ikke super grønt og alt muligt, men tangerer lidt mere over i den der ansvarsbevidste, det lidt mere ansvarsbevidste valg, når det kommer til branding af ting. Ulla, er jeg helt ved siden af, hvis jeg siger, der er nogle ting, selv hvis du havde lyst til det, du ikke kan være vært på, eller ikke kan være, som ikke harmonerer med TV-rollen, eller er det en gammel indstilling? Ej, der vil da helt sikkert være eksempler på ting, jeg ikke... Og selv deltager I også som deltager, for eksempel, i et program? Ja, men jeg tror faktisk, grænserne er ret hvide for, hvad man kan deltage i, men selvfølgelig vil der være... Altså, nu kommer Temptation Island, hvis nok. Det er måske lige der. Det tror jeg, det jeg vil have. Hvorfor? Ej, men må jeg ikke bare lige have lov at sige i forhold til Sara, du er jo et af de mennesker, det er I sådan set begge to, nogle af de mennesker, alle tre, som jeg ser op til i det. Og you get a car. Nej, men I tre er jo eksempler på noget af det, jeg ser op til i brancherne, fordi I netop alle tre har formået at have jer selv med i det, I laver, og man er jo ikke i tvivl om, når man ser dig i et program, det er dig selv, du har med ind. Der er ikke, det er ikke, selvfølgelig er det jo altid en version af os selv, vi præsenterer, når vi er i et rum. Sådan vil det jo altid være. Men vi er jo ikke i tvivl om, at man faktisk mærker dig rigtigt. Og det er noget af det, som jeg selv går og leder efter at kunne finde. Og det er vel også fordi svært. I er så... Og det er ikke svært i TV-avisen, det er nemlig rigtig, rigtig svært at få sin egen... bruge sin egen personlighed. Du kan ikke stå og bruge din egen personlighed, når det handler om blokering af hormonstridet. Det er svært, ikke? Det kan du ikke danse og synge der igennem med. Nej. Så jeg leder enormt meget efter de der bitte små steder, hvor man kan tweake et eller andet ord, og det er virkelig helt nede på stavelser nærmest, eller rytme, eller måden man står på. Men jeg er fuld af beundring af det, I kan, og det, I gør, og som for mig, og sikkert også for mange andre at se og bruge, virker fuldstændig naturligt. Ja. Men som jeg er sikker på, I sikkert også er bevidste om. Men I er jo meget, meget dygtige mennesker, og det er... Du er sød, men det handler vel om, at man er et sted, hvor man virkelig slapper af, sænker skuldrene, så kan det der personlighed komme frem, i stedet for at spille det. For jeg tror, jeg spillede vært. Jeg var vært på Aftenshowet, konkurrenten til Godaften, for nogle år siden. Det var et af mine første store. Der tror jeg spillede vært. Altså, der tror jeg, at jeg kiggede meget på Puk Elgård, og hvad fanden var det, Nikolaj Koppel, tror jeg, eller et eller andet. Og så gjorde jeg det samme som dem. Altså sådan ikke også? Og der skal lige gå noget tid. Men man skal også dumme sig også lidt, ikke? Det er jo nogle brosten, du lægger til dit eget hus, og vi kan ikke begynde at bygge dit der hus på alle mulige måder. Altså, der er ligesom et fundament, der skal bygges, og det bygger du jo på at efterligne og tage fejl. Og, altså, det er, og jeg tror, at nogle gange, så kan man tage mere fejl end andre, og det sker jo også for nogen, at de træder voldsomt forkert, og så får sagt ja til nogle rigtig uheldige ting, ikke? Men det kræver enormt meget is i maven, og hele tiden skulle finde ud af den der balance. Jeg blev netop kontaktet af et meget stort NGO, altså nogen, der virkelig gør en forskel for mange mennesker, som spurgte, om jeg ikke ville være en del af deres nye kampagne, hvor der skulle samles penge ind, og det ville de gerne betale mig for. Og jeg har jo, nu talte vi om huset før med Rasmus, jeg har jo et rum helt til velgørenhed, som jeg virkelig værner om. Man skal ikke begynde at proppe penge i den kasse her, fordi det er mit autentiske jeg, der står derinde, der gerne vil gøre en forskel. Og da de kom og ville betale mig penge for at få et møbel ind der blev jeg simpelthen nødt til at sige, det kan I ikke. Ikke i min forretning, fordi så begynder I at fuck med noget, jeg virkelig har værnet om, kommer fra hjertet. Og det er jo det der med hele tiden at finde de der balancer i,
at kunne holde sig selv i det også, fordi vi er vores forretning. Ja, og overveje om hvordan det ser ud. Det ser dårligt ud. Det er jo det. Ja. Det er jo faktisk en kæmpe fællesnævner for alt det, vi skal tale om i dag. Det der med at være, altså have en identitet i det, man laver, og det, man er. Ja. Og så det synes jeg, der er en god overgang til dig, Ulla, og dit fag. Det skal vi til at tale om. For hvis jeg siger Abdullah... Det er jo os to. Det er os to. Hashtag Abdullah. Og de to andre sidder over for os, aner ikke, hvad jeg sagde ikke noget til at starte, men jeg skulle lige... Ja, men de aner ikke noget. Ja, jeg forstår. Vil du? Hvorfor hedder vi Abdullah? Året er 2000. Nå, det er en ting. Det var ikke noget, du fandt på nu. Nej. Undskyld. Året er 2014, er det ikke? Der er Eurovision i København. Og vi to helt grønne mennesker, helt brungrønne mennesker, vi skal på en eller anden måde forsøge at være værter for samtlige af alle de internationale Grand Prix-journalister, der kommer til Danmark for at dække det kæmpe store Eurovision efter Emily de Forest har vundet, ja. 37, tror jeg, pressemøder eller sådan noget. 37 pressemøder skal vi stå for på engelsk selvfølgelig, og på det tidspunkt kommer jeg jo fra sportsdækning, og måden, altså den er meget rituel, den måde, man dækker sportspressemøder på, og den er meget sådan formel, og man er meget erbødig. Det er tæt på at være kirke, ikke? Og der er mange regler, og du skal virkelig ikke træde ved siden af. I kirken må du ikke rejse dig op på det forkerte tidspunkt og sådan noget. Det er fuldstændig omgivet af regler. Så kommer vi ind i det der rum, og det er jo det er den eneste reference, jeg har. Så kommer vi ind i det her rum, hvor jamen, altså, det er jo et cirkus på den fede måde. Det er konfetti, og det er vindkanoner, og det er man altså på den fede måde. Ja. Folk har super meget humor, og folk går totalt meget til den. Folk sidder og råber og skriger og hujer under pressemøderne, og fans jo. Ja. Og det tror jeg lige, jeg skulle lige lære, hvad er det her for et rum, man går ind i, når man skal præsentere her, for der kom seriøse Ulla, der jo også lidt spillet en rolle på det tidspunkt, ikke? Fordi nu skulle man ind og eje et rum, og sådan her gør man jo til fodboldpressemøder. Ja. Hold da fast. Men der fik vi så udviklet hashtag Abdullah, fordi vi sådan var i skæbnefællesskab. Præcis, jeg tror, nogen lavede sådan et... Men Abdel, han svømmede jo i det som fisk. Jeg elskede det. Ja. Det var mit OL. Ja, helt klart. Hvor er det vildt. Det er 21 år siden. Nej. 14. Nå, okay, jeg troede, du sagde 2005. Jeg sad og tænkte i, hvordan kan det lade sig gøre? 14. Det er 12 år siden. Okay, men jeg har været i over 20 år, men nej, ja. det var ikke på det her. Der var vi ret, det var nyere, der var vi lidt nyere på det her. Hvad hedder det? Og så stod der Abdullah på vores den der garderobe der. Ja. Hvad hedder det, Ulla? I det hele taget, så er vi også lidt der kommet lidt ind på, at du godt kan lide det der farverige, festlige, og du kommer jo også fra en danserbaggrund, og mente det ret seriøst. Her er et lille klip fra en medvirken i en podcast 10-20-30 på DR, hvor du bliver stillet det her spørgsmål. Vi kender dig som en dygtig tv-vært, men du er faktisk også uddannet professionel danser. Hvis du kunne vælge på alle hylder, hvilken kunstner ville du så allerhelst have været danser for på sådan en verdensturné? Altså, hvis jeg skulle vælge en international kunstner, ville det være selvfølgelig Beyoncé. Ja. Du mener det stadig, kan jeg se på dig. Så du var ikke bare danser. Det var livet. Nej, det er jo ikke, fordi jeg var i nærheden af at kunne danse for Beyoncé. Det vil jeg bare, ja. Altså, jeg har danset rigtig, rigtig meget, og det er jo selvfølgelig lidt noget helt andet, end det, jeg laver i dag. Og det er, fordi du er ikke uddannet journalist. Nej. Så hvordan kom du derhen? Hvordan er du landet på TV-avisen, Danmarks længst kørende program? Er det det? Ja, det er det tror jeg. Nej, jamen, altså, nu er journalist jo ikke en beskyttet titel, så man kan jo godt arbejde som journalist, uden at have den uddannelse. Og jeg har trods alt, altså jeg har en kant med i kommunikation og medievidenskab, så det har lidt et fagfællesskab, kan man sige. Mm. Men jeg startede med at danse, og jeg læste så kommunikation og medievidenskab, og så med alle mulige tilfældige årsager, så flyttede jeg til England og lavede noget sådan behind the scenes fjernsyn derovre, hvor jeg sådan sad og speakede ind på nogle kanaler og sådan noget. Og på så, British? English? Nej. På dansk? Danglish. Okay, Danglish. På dansk. Og så skulle News starte op i Danmark, og så kom jeg hjem og skulle lave sådan noget sport og news, og kom på TV2-sporten. Og så gik det egentlig bare slag i slag derfra. Ikke? I ved jo, hvordan det ene kan tage det andet, uden det nødvendigvis er en strategi, man har lagt. Så... Men det er jo stadigvæk, det kræver flere trin for dig, end det gør for mig, i forhold til, at jeg har den der uddannelse, praktikken, altså den lige vej ind. Du har jo stille og roligt skulle tage... Ja, men det var, mens jeg læste i Aarhus, der
kom der en kommunikationsdirektør ind i den fodboldklub, der på det tidspunkt hed FC Aarhus, som skulle arrangere nogle store internationale kampe med Manchester United og Manchester City og sådan noget. Og det kom jeg ind i, og af den vej kom jeg så ind i sportskommunikation og sportsfjernsyn. Ja. Jeg har en teori om, Ulla, at du har det sådan lidt I made it, da du kom på TV. At du skulle jo også... Det er lang vej fra den der danse... Altså, du har jo alligevel skulle på en eller anden måde. Er det helt forkert, eller hvad? At det er en kæmpe ting at være på, og måske ikke så indlysende. Det er en stor... Det er godt nok... Nu er det godt nok voksenarbejde. Hold da fast. Ja. Og det sidder jeg nogle gange og tænker, og kigger på de andre og tænker, hold da op. Nu er det godt nok voksensnak, det her, hva'? Det er sørme nogle voksne ord, vi bruger i det her der er langt fra konfetti og Abdullah og sådan noget til det der. Ja, og det prøver jeg jo så at få sparket ind der, hvor jeg kan. Okay. Det passer ikke, men jeg prøver at få sparket noget humør ind, hvor jeg kan, eller noget sådan lidt mere liv og menneske. Men det er jo nogle snævre rammer at arbejde i, ikke? Jo. Men jo, klart. TVA er jo sådan journalistisk skulle det jo gerne være et flagskibsprodukt. Og derfor er der jo selvfølgelig en eller anden form for, når vi snakker om blåstemplinger, ikke? Der er jo selvfølgelig en eller anden form for I made it vibe i det. Men kunne du mærke det? Jeg er ret nysgerrig på det spørgsmål. Den der sådan, når man får den der blåstempling, altså kan man mærke, det der jo andre udenfor, der kan se, at du får. Mærker du det selv? Altså har du selv den der I made it? Ja, og grund til, at jeg tøver, det er ikke, fordi jeg ikke... Ja, helt klart, og jeg prøver at tænke på, hvorfor. Og det er fordi, at jeg sikkert som mange andre, der har siddet i det her lokale, har i mange år gået rundt med den der, er jeg egentlig dygtig nok til det her? Kan jeg virkelig... Det. Altså, hvem tror på, at jeg ved noget om det her? Men lige præcis fordi jeg altid har haft den der, hvem tror på, at jeg ved noget om det her? Så har jeg læst op, altså dobbelt så meget, som jeg måske egentlig burde, eller trippelt så meget, når vi dækker valg, når vi dækker EP-valg, USA-valg, alt det der, jeg har været med til. Jeg har læst, så det står ud af ørerne og alle mulige andre steder på mig, for der skulle bare ikke være noget, jeg ikke vidste det her. Nej. Tror du, det er fordi, at du ikke er uddannet journalist? Hvilket faktisk var en stor overraskelse for mig. Det troede du var. Du fortalte det lige her, inden vi begyndte. Men det kender jeg bare fra mig selv i hvert fald. Hvis jeg har lavet et eller andet, hvor jeg ikke har været uddannet, men nogle andre har, så føler jeg på en eller anden måde sådan, så er jeg ikke helt berettiget til det. Og det, du er 100% berettiget til det, du laver. Det var ikke det, jeg mente. Det var bare, altså, har du siddet med den følelse også? I den grad. Jamen, nej, jeg reagerer på, at jeg i den grad kan relatere til det, du siger. Jeg har så forsøgt at vende det om og sige, så er man heller ikke tynget af, jamen, det er sådan, vi plejer at gøre, det er sådan, det skal være. Fordi så er man også i stand til at tænke lidt mere ud af boksen. Og det kan jo nogle gange, det bliver nogle gange slået ned, og andre gange bliver det accepteret. Ja. Men det har måske også været dit drive. Det der med, at du så har tænkt, nu skal jeg skal virkelig bevise, det her, det kan jeg godt. Men der er slet ikke nogen hemmelighed i, faktisk, at noget af det, de håbede, jeg kunne føre med fra aftenshowet ind på TV-avisen, det var nogle andre greb og nogle andre måder at tænke tingene på, og vende sætningerne om på, og fordi det er der faktisk en anerkendelse af internt i det, er, at der er nogle andre måder at tale om tingene på. Man skal også lige huske, at efter jeg er kommet fra aftenshowet over på TVA, har jeg aldrig talt med så få ministre, som jeg gør nu. Altså, de sad jo alle sammen i aftenshowet, fordi de faktisk fik tid til at tale der, ikke? Jo. Så, nu interviewer du bare andre journalister. Jeg vil sige, jeg interviewer jo også ministre, men nu er det så en anden disciplin, fordi det er meget kort, og så skal det også være, det er meget skarpere. Men det aner mig nemlig det der, Ulla, at du alligevel fra danseren, og lige at skulle læse lidt mere op, lige bevise lidt mere, og når man så lander der, så kan godt være, at du så ikke lige har mærket den der, så tak for den, så I'm freaking made it. Ja. Altså, slap af, sænk skuldrene, det er fucking stort, det her. Ja, tak for det, Ulla. Inden vi runder helt af på den her første afdeling, jamen lidt mere nyt fra egne rækker. Ulla, nu åbner du selv for posen, og hvad jeg havde i gang i. Fordi lige om lidt, så har jeg premiere på det, der hedder gruppechatten. Så vi er jo en salon, og der vil jeg komme til at bruge den lidt mere aktivt. Så der kommer kendte mænd herned og deres nære relationer ned og taler om emner, der kan være meget svære. Kun mænd eller mennesker? Yes, mænd. Okay. Gruppechatten, det mænd taler om. Ja, tak. Ikke det vi, men det mænd taler om. Så det startede med, at jeg fortalte om min hårtransplantation på sociale medier, og var sådan, det forstår jeg simpelthen ikke, at jeg skal skjule. Altså lige om lidt er det jo tydeligt. Og så der var der så mange, der bare synes, det var vanvittigt vildt. Altså, og det undrede mig over, at det var så vildt. Og jeg lavede en gruppechat under min kanal på Instagram, og den kan man stadig hoppe ind på. Og første dag kom der, jeg sagde bare, hvis I gerne vil have nogle spørgsmål om det her, og det havde mænd. Så første dag kom der 400 mænd ind, og næste dag var det fordoblet. Altså bare det her ene emne.
Og så tænkte jeg, hvad foregår der? Og så er der gået nogle måneder, og jeg har svaret og sendt billeder og sådan noget. Og så lavede jeg en Instagram, og nu er det sådan, nu tænker jeg, nu skal vi tale om det her i det åbne. Så der kommer også kendte mænd, der taler om deres hårdtransplantation, manglende sexlyst. Der kommer en tv-vært ind, der fortæller om, at han er misundelig på sin succesfulde kone. Der kommer en DJ ind, der græder meget på tiden. Og i dag kommer der en sportsmand ind, som skifter spor, nemlig Victor Axelsen. Så som I jo nok har set og hørt, så stopper Victor, som er vores allerstørste sportsmand, tror jeg lige nu, eller hvad, Ulla? Det, i hvert fald en af dem, og jo en af, hvis ikke sin generations største single badmintonspiller overhovedet. Præcis. Skal vi lige... Ja, men det gør vi i næste, nemlig. Det gør vi nemlig i næste afdeling, der taler vi om den historie, men det er bare for at sige, man kan gå ind og høre det interview, hvor han sidder sammen med sin søster, og det er et program, der altså hedder Gruppechatten, det mænd taler om. Og den historie skal vi jo blandt andet tale om i næste afsnit af vores feed, hedder det afsnit. Vi lyttes ved.